Hej, velkommen til Bag om Kummen. Jeg er svært K. Umme. Vi er i dag kommet ud på VUC, hvor vi har hørt nogle rygter om, at der er kummerlige forhold på toiletterne. Det er vi taget ud for at undersøge. Lige om lidt, så skal jeg finde rundt på skolen. Jeg skal finde nogle elever, der måske kunne have lyst til at udtale sig om, hvorfor at toiletforholdene er så kummerlige. Følg med. Yes, vi har ikke fundet nogen elever, der er villige til at stille op til interview endnu, men vi leder videre. Følg med. Undskyld. Vil du gerne være med til et interview? Ja, så vil jeg også gerne være anonym, ikke? Okay. Hvorfor synes du, det er ulækkert ude på toiletterne? Fordi man ligesom bare får traumer af det. Det er bare så ulækkert, og det lugter. Ja, hvem tror du hovedsageligt er problemet til, at det er så ulækkert derude? Jeg er ikke en sladderhang, så det ved jeg ligesom ikke. Men sige så meget rengøringsdame. Og hvorfor? Så kan jeg sige mere. Du vil nødt til at udtale dig, gå dybere i det. Hvem af rengøringsdamerne er det? Nej, hun er bare rigtig ulækker. Nej, du kan ikke bare gå for interview. Nej, det kan du ikke. Hun gider ikke at interviews mere, men vi følger efter hende. Vi rapporterer. Hun løber. Hun prøver at løbe fra os. Vi er tilbage igen på skolen. Jeg har fået fat i en af eleverne, der hedder Ejner. Han er gået med til at stille frem i et interview. Hej Ejner. Glad for, at du gerne vil stille op. Jo tak. Det er ikke noget problem. I dag der skal vi jo diskutere de kummerlige forhold på skolen. Ja, Ejner. Du har så indvilliget i at svare på nogle spørgsmål her i dag. Og vi regner selvfølgelig med, at du svarer 100% ærligt. Hvad oplever du, når du går på toilettet? Det er en behagelig oplevelse. Der er altid så rent, og der dufter altid så dejligt. Det rygtes ellers, at rengøringsdamen forsømmer sit arbejde. Ej, hun er den bedste i sit felt, og hun er altid så hjælpsom. Hvad laver du med hovedet? Hun gør sit arbejde pissegodt. Altså, der er slet ikke noget at komme efter der. Der er ikke noget problem her. Hvad snakker du om? Altså, der er slet ikke noget problem her, sagde jeg. Altså, i det hele taget laver det her program, der er slet ikke noget problem. Er du i ledtog med rengøringsdamen? Jeg har ikke nogen kommentarer. Du skal ikke gå for interviewet. Det er dumme jo! Det skjulte kamera er nu sat i brug, og vi er klar til at fange rengøringsdamen.